vidste godt, du løg. Det gjorde ikke noget. For det var lige præcis det, jeg vidste, jeg elskede dig. Elskede du mig allerede det? Ja. Elskede du ikke mig? Du ikke noget fisk alligevel, din lille svans. Det ser godt ud. Du kan tænke dig, at jeg var svans. Slap dig af, mand. Slap dig af. Du er ikke så røv, mand. Det er bare sjovt, hvis man snakker så meget om at være bøsse. Er det så ikke, fordi man er bøsse? Hold nu din kæft og sæt dig. Bare godt ud. Bøsse røv. Svans.